Ja. Det er lidt med en fed dagligstue her. Jamen også farlig dagligstue, ikke? Ja. Altså hvis det var, at man var havde det som dagligstue, fordi hvis du har drukket et par glas vin eller sådan noget, så må du ikke sidde og lege med våben. En bøsse, det er når du skyder med hagl. Ja, haglbøsse. En haglbøsse. Det her, det hedder en side by side, fordi de er ved siden af hinanden. Okay, dobbeltløbet. Ja, dobbeltløbet kan man også sige. Det er over and under også. Der ligger de bare oven på hinanden. Det her, det er jo sådan en klassisk bøsse. I gamle dage, der så de sådan her ud, ikke? Og hvad gør den der? Når den vælger, hvad for en rør? Den vælger, hvad for en rør. Ja, det er rigtigt. Det her, det er jo det, der hedder pumpguns. Nå. Og pumpgun, det betyder, det hedder det, fordi at man pumper, laver en pumpebevægelse. Når du har skudt, så gør du sådan her, og så smider den tomme ud, og så er der en ny op i, så er du klar til at skyde igen. Det er sådan, de altid har politiet i amerikanske film, ikke? Det er det. Du må ikke, trykke den af. Fordi at, det har den ikke godt af, når der ikke er nogen. Så skal du putte sådan en klikpatron i. Ej, jeg tjekker lige, om der er noget. Så kan du lige se her, om der er nogen nede i. Hvad hedder det, når man har skåret noget løbet af? Så er den oversavet. Oversavet jagtgevær. Ja, men oversavet, det er jo sådan en rockervåben. Nå. Fordi det er oversavet. Så tager de tager tit sådan en, nu det her over and under, ikke? Men så saver de den af herude. Og så saver de også håndtaget af her. Hvad gør det? Det gør, at der er utrolig meget spredning på de havl. Okay, og det er jo ikke sådan en, du skyder fasaner med. Så skyder du en rocker, hvis han står derovre, og du skyder... Blum! Det koster 14.000. Koster den det? 600. Ja, 14.600. Men hvad bruger man sådan en her til i Danmark? Til at skyde folk, altså hvis du har en dum nabo eller et eller andet. Det er en Winchester. En klassisk Winchester. Det er jo ligesom den i Corbett-filmen. Ja. Du vil ikke købe sådan en, jamen. Nej, jeg vil ikke købe en riffel. Altså, jeg vil købe en shotgun måske, altså sådan en pumpgun, ja. Fordi at i Black Rain Michael Douglas, ja, han får sådan en til sidst. Sådan en vil jeg. Den kan jeg godt købe. Oh. Det er en elefantbøsse. Er det det? Ja, tror du det? Ja, det er en sniper. Det er en true ultimate sniper. Hvem kan se det? Det er den ultimative. Det hedder den. Det står der. Okay, godt. Det ultimate. Den hedder altså, Helmut Larsen den her fra Hvidovre Skytteforening. Ej, det hedder den ikke. Jo, Helmut Larsen. Nå, men det er ham, der har haft den. Ja, det ved jeg da godt. Helmut. Det er virkelig. Har du fået noget? Jamen, du må ikke... Nu skal du være flink ved de her våben, ikke? Man må ikke... Det gør man ikke. Man tager helt stille og roligt. Nu låser den, fordi der ikke er nogen i. Men så tager den med op sådan der, og så sidder den derinde. Så er det, jeg trykker af. Blam! Så når du er færdig, så står den åben sådan her. Så kan du tage magasinet ud til den nyt op i. Og gør sådan her, så er du klar til at skyde igen. Dum, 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 jeg elsker westerns, så på grund af Sergio Leone og sådan noget, og Clint Eastwood, der synes jeg også, de er rigtig fede, den her. Holdt 1911, det er jo en af dem, der er blevet brugt i flest film. Altså, er det sådan en? Ja, det er sådan en. Det er så en Smith & Wesson, men den ser fuldstændig magen til. For eksempel Terminator. I Terminator 2, der har han en på et tidspunkt. Den er faktisk, der er den dual tone. Det betyder, at slæden har en farve, og underdelen har en anden. Det er en Glock 17, man bruger. Det er sådan, den er med i Die Hard. Den her, det er sådan en Dirty Harry, han har. Bare i sort, altså i blanderstol. Jeg gad rigtig meget have sådan en her. Jeg gad faktisk rigtig godt have sådan en her. Ja. Så sådan en her, kan du huske den der face-off? Med, ja, Nicolas Cage. Ja, der har han en, der ligner den her rigtig meget. Faktisk, han har to. Og så her. Lukker butikken for i dag. Jo, om to sekunder jeg vil lige fortælle om Beretta M92. Det er jo sådan en, hvad hedder han, Mel Gibson har i Dødbringende Våben. Beretta, det er italiensk. Ja. Beretta er italiensk, ikke? Og Taurus er brasiliansk. Jeg tror, jeg lader blive god i ja, men det er bare meget, sjovt, det der med, at de ligner hinanden så meget. Altså Taurus og Beretta. Og jeg tror faktisk, det var sådan, at Pietro Beretta, han opkøbte nogle af Taurus'... Hvad hedder det? Maskiner?